God tirsdag. Så det vil jeg blive lyst. Den er 10.09. Så jeg lige købt 8 hukommelseskort. Fordi det her kamera ødelægger mine hukommelseskort. Det slider på en eller anden måde, så som man købte 8 små billige hukommelseskort. Til 32 kroner stykke, men det er så. Jeg havde lige lidt over 300 kroner på mit bankkonto, så der var lige penge nok. Det blev lige lidt under 300. Så det er den måde, jeg skal købe på. Jeg var lige ved at købe sådan en ekstern harddisk der til 800 kroner sådan en. Og så bruge min shopkredit igen, men det er det, jeg skal stoppe med at gøre. Så det er den, jeg må købe kontant, når min YouTube-penge kommer. Når min YouTube-penge kommer den 23. Så må jeg købe sådan en der på 4.000 gigabyte, og så må jeg så købe en på 5.000 til 1.000 kroner også. Så jeg har brug for nogle hukommelseskort nu, fordi det her kamera ødelægger min hukommelseskort. Den slider, det er fordi jeg putter det ind og ud. Putter det ind og ud hele tiden. Så jeg købte sådan 8 små på 32 gigabyte. Det er sådan noget her. Den bare kan ødelægge efter nogle uger. Når der begynder at blive problemer med kortet, så smider jeg så bare kortet. Jeg gemmer som reserve, så. Nej, det er det her lille lort med kamera. Jeg putter hukommelseskort ind og ud 1000 gange. Det er klart, så gør det, at jeg putter den mange hundrede gange, der stikker det, så bliver det slidt jo. Det blev nok slidt, når man putter den mange hundrede gange, 1000 gange og så. Altså. Der ligger sådan noget belægning på. Så, og det var den måde, jeg skal købe. Så det var så min sidste 300 kroner, så det er det, jeg normalt ville have gjort. Så jeg tænkte, nej, nu vil jeg beholde de der 300. Så jeg kunne cykle lidt Lidl og købe et eller andet og Netto. Så, og så har jeg så købt på min shopkreditdomæn. Det var den der, jeg har købt, men jeg har ikke købt på den i et par måneder nu, så må stoppe med at gøre det, fordi det skal jo ned på 0. Så må vente. Vente til der kommer nogle penge. Nogle YouTube at købe den der harddisk jeg har brug for. Og så kan jeg så købe et par. 2 hukommelseskort ekstra. Nej, så tænker jeg på, så vil jeg så købe et. Så koster så 130-140 kroner. Vil jeg købe et ekstra hukommelseskort til det her måske. Sådan et på de her, jeg køber nogle prono. Det er så det her kamera, jeg kunne købe sådan et ekstra godt et, som jeg kun, det bliver kun brugt på det her. Og så må jeg bruge de billige på den her. Som bare går i stykker efter nogle uger sådan noget, så koster så bare 62 af dem, det er så 80 kroner om måneden sådan. Det er jo så de der adapter, de bliver også lidt, når man putter de der adapter ind og ud, så de skal altså også gemmes. De der adapter, de drikker og de knækker også. Der er sådan en plastiksplit her, de knækker også af på et tidspunkt. Så jeg også skiftet, faktisk skulle også have sådan en. Jeg skulle også have sådan en ekstra en damage, så jeg kan ikke prøve at holde det lidt nede. Og det er sådan nogle reservekort, der er defekte der, som der ligger der. Så der er nogle hukommelseskort. 8 på vej. Så jeg venter på min førtidspension kommer i morgen. Men vi kan ikke putte noget varme på. Så, altså, det er lidt irriterende at bruge sin sidste penge på sådan noget optræk. Altså, der er 300 kroner, det er jo penge til cola, mad og sådan noget.
Så har jeg så hukommelses kort til 2-3 måneder måske. Det her dårlige kamera der. Jeg skal putte noget varmt på. Så må vente. Vent til de YouTube-penge kommer. Og så køb sådan en der på 5.000. 5.000 gigabyte, der ligger 1.100 GB på den her. Jeg kan slette. At det der åndssvage Wikipedia, det der ingen skal sidde og snakke om. Så der er masser af hukommelseskort på vej.